Mig og Emil har lavet vores første liveshow, der hedder Mega Noob, og det kommer vi altså rundt med i Danmark. I kan altså tage jeres mor, far eller venner med og opleve mig og Emil live fra en scene lave et sindssygt show. Vi kommer til at prank hinanden, vi kommer til at hive nogle af jer med op på scenen, og vi kommer måske til at synge lidt. Der er selvfølgelig også mulighed for efter showet at møde mig og Emil og snakke med os, tage billeder, få autografer og alle sådan nogle ting. Skynd jer ind på hjemmesiden meganoob.dk og køb billet. Og jeg tror, man skal skynde sig lidt, for de bliver solgt ret hurtigt. Lige nu er der op til 50% rabat på alt inden på vores Minecraft-server. Skynd jer at joine vores Minecraft-server med IP'en minecraft.dk. Vi spiller derinde i dag, og der er altså rabat på alt derinde. Vi ses derinde. Der er sket rigtig meget ind på Prank Wars siden sidst. Er det ikke rigtigt, Emil? Hej Mikkel, jeg hedder Emil. Ja, Emil, det ved jeg jo godt, Emil. Du er min tvillingebror, selvfølgelig ved jeg godt, du hedder Emil. Ikke, der er sket noget sindssygt, venner. Vi er for det første blevet pranket af den vildeste prank, der er lavet. Og det er Shadys, der har fået hævn på os. Og det er en ret vild prank. Så den får I altså set lige om lidt. Og derudover, så skal vi lave en mega ond hævn i den her video på Shady. Så I kan godt glæde jer, venner. Fordi, den bliver ond. Er det ikke rigtigt vildt? Den bliver virkelig ond. Det er helt vildt. Det er nemlig helt vildt. Er du lige over at shoppe i Shadys butik? Du skal jo ikke støtte. Altså, du skal ikke støtte ham, der lige har pranket os. Men, når nu vi lige snakker om at blive pranket, ikke? Vi er blevet pranket 2 gange. Fordi, som I kan se her, så står der, det her det er ikke vores butik, men det er i alle butikker, der står, Prank Wars-tyven har været forbi. Og så er alle ting bare væk. Alle ting i alle kister er simpelthen bare væk. Og hvis vi går over i vores McDonald's-butik her, hvor vi solgte enchantment-bøger, ikke også? Nu prøv at se. Prank Wars Tune har været forbi. Alle vores bøger er væk. Vi har altså gået glip af massevis af diamanter, Emil. Det er bare nugget. Så jeg synes lidt, at inden da vi ser, hvad Shadys han har pranket os med, at vi måske lige skal komme med en teori om, hvem det her det kunne være. Ja, men prøv at se her. Okay, der er også blevet stjålet noget herinde. Bortset fra, at der stadig er noget i kisten, whatever. Men den eneste, hvor der ikke er et skilt ved, Mikkel. Ja, det er nemlig. Det er Shadys. Det er Shadys. Af en eller anden mærkelig årsag, så har Prank Wars Tune ikke været forbi Shadys. Og det kunne jo være, Emil, fordi at Shadys faktisk selv er Prank Wars Tune. Så, hvis det faktisk er Shadys, så han har pranket os 2 gange, Emil. Hvis det er. Ja. Så det betyder jo bare, at den hævn, vi skal have os i den her video, den bliver så ond, at I kommer til at klikke ud af videoen, fordi sådan, det er fuldstændig skræmmende. Så ja, Emil, jeg synes bare, at vi faktisk skal gå tilbage til vores base, og så kan I se den kæmpe store prank, som Shadys han har lavet på os. Fordi det er faktisk rigtig sindssygt. Emil, den er bag mig nu, er det ikke rigtigt? Jo, den er lige bag ved dig. Er okay. Du klar til at se, Mikkel? Ja, jeg er rigtig klar. 3, 2, 1. Nej, vent, Mikkel, kan du lige hoppe op? Bare lige sådan 8 blocks op. Okay, det kan jeg godt. Og så vend mig om. Eller? Ja. Okay. 3, 2, 1. Nu, bum. Hvad er det der? Prøv lige at se et kæmpe, kæmpe stort ismonster, som er i julehumør. Au, Emil. Hej, Mikkel. Jeg hedder Emil. Ja, Emil, det har du sagt allerede. Men prøv lige at se, det er jo fuldstændig sindssygt. Og vi skal over og kigge på det lige om lidt. Vi har jo en konflikt her, fordi det der det er jo Halloween, og det der det er jul. Vi bliver nødt til at vælge, hvad vi vil have. Simpelthen. Ja, jeg synes virkelig, den her julemand herovre, han ser sej ud. Han ser nemlig rigtig sej ud, så vi går lige over og kigger på det. Og der er sat nogle skilte, Emil. Hvad står der her? Der står, det er godt nok et farligt monster, der er invaderet Trierholmen. Men vent, er det guldbloks? De bedste prank-hilsner fra Shadys Muahaha. Og Emil, jeg tror godt, vi ved, at det der, det er fake blocks. Er det ikke rigtigt? At det der, det er totalt fake blocks. Altså det... Prøv lige at se her, når det er... Prøv at se, når jeg hugger det... Emil. Er det oh der... Oh my god! Er det en vi rigtig... Vi er rige, Emil! Oh my god! What? Okay, Emil, vi hugger det ikke nu jo. Den ser jo sej ud. Hvorfor lige... Det er jo min... Bente, har I ikke sagt noget til, at... I har lagt æg, men har I slet ikke sagt noget til Shadys, da han var her for at prank os, eller hvad? Har I ikke det, Bente? Vi kommer som sagt med en rigtig ond hævn mod Shadys her lige om lidt. Så det kan I godt glæde jer til, men vi håber, I har en dejlig dag. Jeg tænker lige hurtigt, Emil, jeg går over og høster lidt her, fordi at der er godt nok groet en masse her. Det er faktisk noget tid siden, vi sidst har høstet vores farm. Så den kan vi jo lige hurtigt høste. Sådan der. Og så Mikkel? Ja? Så synes jeg da, at vi skal kaste nogle af de her lucky potions. Ja, skal vi ikke det? Det gjorde jeg faktisk også i sidste video, og man får faktisk nogle rimelig gode ting, blandt andet en masse bøger. Og de der bøger der, dem kan vi jo sætte i vores shop, fordi nu har vi jo fået stjålet alle vores bøger og Prank Wars Tune.
Så ja, vi må lige hurtigt prøve at se, om vi kan finde ud af, hvad Prank Wars Tune er. Fordi det går jo slet ikke, at Prank Wars Tune bare går og stjæler uden konsekvenser, vel Emil? Lige præcis. Altså, hvis der var et politi inde på Prank Wars serveren, ikke også? Det kan faktisk godt være, Emil, at vi skal være politibetjente på Prank Wars. Nå ja. Det kunne da godt være. Nå, så kan vi bygge en... Nice. Du kaster resten, jeg rider væk på Agnete. Hvad, Emil? Okay. Vi kaster sådan der. Der kaster jeg to. Der er smok her, Emil. Der er smok her. Okay, og så kaster jeg de to der. Sådan der. Og der er flere smok her. Ej. Hvad sker der her? Det er det bedste, der kunne ske. Ja, okay. Det er jeg så ikke helt enig i. Nå, men vi kan da godt blive enige om, at det der, det er en sindssyg prank. Og den må virkelig have taget tid om at bygge. Jari! Ja, hold da op, der var du godt nok tæt på at drukke, det var Emil. Det må man da godt nok sige. Var der egentlig nogen, der havde købt i vores shop? Nej. Dammit. Og vi har fået stjålet alt i vores shop i Spawn. Det går bare mega dårligt lige nu, var Emil. Men jeg synes faktisk, prøv at se, vi har 52 diamanter. Det er da helt sindssygt, er det ikke det? Jo, men måske havde vi flere, hvis tyven ikke havde været forbi, så nu skal jeg se, hvor er tyven henne? Nej, Emil, det så skal du ikke... Prøv at se, jeg prøver lige hurtigt at flyve op på toppen. Sådan der, nu er vi simpelthen på toppen af ismonsteret. Ej, hvor ser det sindssygt ud. Det er altså fedt. En udsigt der herfra, men... Nej. Prøv lige at se det her. Er du sunshine? Ej, Mikkel, hvad så det er? Goddag, Emil. Okay, skal jeg flyve ned igen? Ja. Jeg flyver ned igen. Hold da op, der var fart på. Sådan der. Nå, jamen, det er godt nok vildt det der. Emil, skal vi ikke bare til og over til Shadys og lave vores hævn? Altså, det er jo lidt det, som den her video går ud på. Skal vi ikke det? Jo, lad os gøre det. Nu har vi forberedt vores hævn prank, og den er faktisk en smule simpel, men noget af det værste, man kan gøre. Emil, hvad laver du? Jamen, jeg ved ikke, hvad der skal... hej Mikkel. Ja, goddag igen. Emil, lad os bare tage over til Shadys. Men prøv at, vores prank er nemlig, at vi tager alle Shadys bedste ting, og vi snakker sådan nogle ting her, ikke også? Og så gemmer vi det et sted i hans base. Og Emil, hans base er jo så stor, som noget kan være. Så han kommer aldrig nogensinde til at finde det igen. Vi kommer jo til at gemme det i en væg et sted, Emil. Og når hans base er så stor her, så kommer han aldrig nogensinde til at finde det. Og det er det, jeg synes, der er så fedt. Er det ikke rigtigt, Emil? Jeg synes, at vi går lige hurtigt hans base igennem og finder hans allerbedste ting. Han har nogle sugar... Nå nej, det er sugar shells. Okay, der er de der ting der. Vi tager bare alle hans bedste ting. Også den der music disc, den er mega sjælden. Ej, Emil, det her, det bliver virkelig, virkelig ondt. Sådan, Emil, du er rig, kan jeg se. Okay, det er fuldstændig sindssygt. Nu har vi sådan set taget en masse af hans gode ting på os. Faktisk hans allerbedste ting. Og så skal vi gemme det et sted i basen. Og Emil, har du et godt sted, vi kan gemme det? Ja, jeg har et godt sted, Mikkel. Okay, hvorhen tænker du? Skal det være under trappen her, måske? Ja. Yeah. Okay, så lige der. Sådan der. Se, så gør vi sådan der og sådan der. Ej, prøv lige at se. Det her, det må godt nok være nederen. Ej, prøv lige at se. Det er jo fuldstændig sindssygt ting, det her, Emil. Godt. Så skal vi sådan set bare dække for. Så har vi altså gemt den, Emil, og vi har givet ham en ledetråd, vi har skrevet her. Vi har gemt din bedste ting et sted i din base, og ledetråd, det er under dig et sted. Så må han jo bare gå i gang med at grave hele sit gulv op. Ikke også, Emil? Er det rigtigt? Den er under trappen, Shadys, hvis du ser den her video. Emil, nej. Shadys skal jo ikke se den her video. Shadys, hvis du er i gang med lige at se der. Den her. Så ud. Bare. Ja, den ja. Er et sted, hvor der er en småkage. Ja, Emil, du simpelthen... Du giver alt for meget ledetråd. Sådan der. Det er en hævn, det her, Emil. Ikke også? Nå ja. Ja, lige præcis. Men husk nu på alle sammen at like og subscribe, ikke også? Jeg vil rigtig gerne op på 70.000 subscribers, så I må meget gerne subscribe. Vi er 200 subs fra, og så husk... At, hvad er du i gang med, Emil? Jeg bygger bare lige sådan der. Nå, så husk at mig, Emil, vi har lanceret en live tour, altså et live show på en scene, hvor I kan komme og se os optræde med ja, pranks mod hinanden og alt muligt sjovt, og måske synger vi lidt og sådan noget. I kan altså købe billet allerede nu, men de bliver solgt mega hurtigt, så skynd jer ind på hjemmesiden meganoob.dk, som også er det øverste link i beskrivelsen, og sig det til jeres forældre og jeres venner og sådan noget der. Altså, vi vil elske at se jer der. Så ja, vi ses i en sindssyg video i morgen. Hej hej! Hej hej!